prøver forfra. Hej og velkommen til vores øljulekalender. Vi har i dag onsdag den 9. december. Onsdag den 9. december. Min øl finder ekspert, hvad der taget med til os i dag. Kæft, det ligner en bøssedrik. Undskyld. Nej. Lad os se, hvad det er. Den hedder Rodenbach Alexander. Ja. Og det er umiddelbart en pigeøl. En hvad? En pigeøl! En pigeøl. Det finder vi ud af. Som I kan se, så har vi fyldt godt op her med vodka. Så vi er klar til at tisse igen, hvis det skulle blive nødvendigt. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at pisse igen efter det. Hej, hej. Hvad med dig? Det er jo bare en dårlig oplevelse. Hver gang. Jeg har nu sådan prøvet, at man skulle tro, det var en befrielse at tisse, og så er det bare et helvede, når man får lov til det. Jeg skal stå på midten, drenge. Det ved vi alle sammen. Mine damer og herrer, Ellers så spiser jeg dem alle sammen. Ligesom vi vil gerne høre onsdag den 9. december. Hvad har vi ved at gøre for en øl? Ja, det er sgu da ikke. Det er en Rodenbach Alexander. Skru lidt ned. Ja. Det har jeg været. Altså, det er, den er rød. Den er 33 cm. 33. 5,6%. 5,6. Hold da op. Mine damer og herrer, lad os sniffe til øllet. Vi har i dag onsdag den 9. december. Vi håber, at I har en rigtig god jul derude, og I ikke mangler at købe så forfærdeligt mange julegaver. Nej, hvor lugter den dårligt. Det tror jeg ikke, jeg skal smage. Okay. 8%. Vi har haft 2 øl nu, der duftede dårligt. Eller der duftede godt og smagte dårligt. Ja. Nu har vi en, der duftede dårligt. Ja, så håber vi, den smager godt. Ikke om? Yes. Den stinker af rødvin. Den stinker af fucking rødvin. Den lugter faktisk af rød. Det lugter lidt skraldespand med kød i. Okay. Du mener rødvin. Det er det, du prøvede at sige der. Mine damer og herrer, vi prøver. Hvad var det? Okay, fuck det her. Ølekspert, lad os prøve. Rodenbach. Alexander. Rodenbach Alexander. Ej. Fuck, den er nederen. Den smager af rødvin. Den smager virkelig af rødvin! Den smager ikke særlig godt. Hvis den kommer op på podiet, så tager jeg hjem. Jeg tror sgu ikke, vi skulle bunde. Vi har drukket den. Fuck det, jeg vil hellere drikke Corona ekstra Vores igen. ølfinder venner ekspert mangler at drikke færdig. Jeg vil hellere drikke Corona. Mine damer og herrer, lad være med at købe denne øl. Lad være. Bare lad være. Det er ikke det værd. Det er ikke pengene værd. Det er spild af penge. Bare stop afsted. Bare stop. Sluk den nu. Vi ses i morgen, hvor det er sluk afsnittet. Torsdag den 10. i morgen. Ja. Vi ses. Rigtig glædelig jul. Tak for det. Ikke en god øl. Den kommer ikke op på podiet.